Jeg tror, de har genbrugt tegningen fra Lillebæltsbroen, men er kommet til at vente på hovedet. Ja, man skulle ikke tro det, men det var faktisk forleden dag, at vi var i Møllen. Så er vi på vej ind i storbyen Hannover. Og jeg har ikke mere end et par kilometer hen til den havn, hvor jeg regner med, at jeg skal ligge i nat. Og det betyder, at nu er jeg faktisk på højde med min tidsplan. Til trods for de to overliggerdage, jeg havde i Lauenburg. Og så er vi i øvrigt kommet i havehuskolonien. Ja, i forhold til det, vi har sejlet igennem tidligere, så ser her jo noget mere beboeligt ud her. Og det bliver for øvrigt rart snart at komme i havnen. Og min sandnummer, der ikke lige fandt min havn. Så må det ikke bare, jeg skal luske stille og roligt ind her og finde mig et sted at ligge. Og min sandnummer, ikke det lykkedes at få fortøjet. Så nu ligger jeg i havn i Hannover. Men kun for en enkelt nat.